Hej så alle sammen. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi købt en masse ting, vi skal taste-teste. Fra Italien. Ja, fra Italien. Og vi har været rundt hele Fra dagen. Italien. Ja, vi har været rundt næsten hele dagen. Bare gå rundt i alle mulige forskellige butikker. Bare for at finde alt det her. Ja, og så har den ikke engang åben, og så, ja. Vi har bare været væk hele dagen. Ja. Nå, men hvad vil du gerne starte med? Skal jeg bare pege på hinanden? Ja. Så kan jeg lukke øjnene. Og jeg kan altså ikke huske, hvorfor ting er. Hvad er det? Cookies. Bare cookies. Med pistache og nød. Ej, jeg er ikke så glad for pistache, tak. Det er Men sådan, jeg kan godt lide Dubai-chokolade med sådan pistache-ting. Og det, vi har sådan stået rundt med det hele dagen, så nogle af tingene, de er sådan lidt lunkne. Ja. Det må du godt nok lige leve lidt med. Ej, er det helt nyt? Det håber jeg da ikke. Jo. Tager du en? Okay. Tak. Åh nej, det ligner ikke, der er pistache i. Nej. 3, 2, 1. Au. Au, ja. Det smager overhovedet ikke af pistache. Det smager almindelig cookie. Der er overhovedet ikke pistache i. Jeg føler, at vi er blevet snydt. Ja. Der er ikke noget pistache-smag overhovedet. Ej, det er så ikke mig. Lad mig. Skal vi give den en rating? Ja. Jeg giver dem 4 ud af 10, fordi det smager bare cookie. Jeg giver dem 4,5, 4, ja. Også bare 4 ud af 10. Ja. Det er altså bare vandet, fordi vi ikke har flere kopper. Vi sidder ikke og drikker te eller kaffe. Okay, hvad skal vi så tage? Så lukker du øjnene, og så blander jeg dem rundt. Okay. Nå, sådan. Jeg vælger... Er det noget her? Ja. Det var sådan, Det er sådan den der, ja. det er sådan noget. Det ligner det der, man får i Danmark. Men jeg ikke, det er. Nej, det ligner sådan noget italiensk. Jeg har i hvert fald aldrig set det i Danmark. Det der, jeg tror, det var noget shit. Tror vi. Ja, sådan noget pop. Ja, det er det. Men det skal vi... Der er sådan helt. Ja. Nej, det er det ikke. Hvad er det? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Okay, jeg kan ikke, det er det. Det popper. Prøv at sætte helt ind. Ej, det er mærkeligt. Det er god lyd. Ej, hvis jeg tager noget vand, tror du, det går væk. Så smager det bare låsen. Crunchy. Nu må det faktisk gøre en stop. Der kan blive væk. Vi er der også væk nu. Ej, what the hell, der er noget kraft i det hår nu. Ej. Der er bare noget kop. Ej, fy for Det var helvede. ulækkert. Ej, det var ulækkert. No. Det var virkelig slemt. Jeg synes, hvis jeg havde set, der havde skrevet. Men, jeg tror, jeg giver den 3 ud af 10. Det er en 5 år til. Hvad skal vi finde ud? Det var okay. Ja. Skal jeg lukke øjnene, og du blander Ja. rundt? Så. Det var lov. Er der noget her? Ja. Okay. Okay, det er mest på den gule. Okay. Det er de der, man er vold narkotik, så gør Ej, det har jeg glædet mig til det her. På lidt vis den. Det der er sådan gelé-agtigt. Ja, de der, hvor... Har I ikke set dem der, hvor man får dem gæk i halsen? Ja, det var lidt ulækkert. Nå, der er til konfident i halsen. Skal vi dele den? Ja. Og hvor det sprøjter overalt. Er det ikke lige... Ej, det er sådan noget gelé. Ej, fy for den. Nå, skal jeg bare... Jeg prøver Skal jeg bare prøve at tage en bid? Prøv bare at vide.
Ej, what the... Det ser ulækkert ud. Er det varmt? Er det fint? Er det godt? Jeg kan godt lide små. Jeg ved ikke, om Lukas han kan lide det, men jeg tror, du skulle bare, hvis han ikke kan lide det. Jeg synes, det er fint nok, tror jeg. Ej. Jo, det tror jeg godt. Ej, det kan jeg virkelig lide. Godt. Det smager godt. Skriv det i kommentaren, om I kan lide sådan noget til det. Om I er ligesom mig eller Lukas. Team Lærke eller Lukas? Team Lukas. Team Lærke. Kom så. Det er godt, Ej, det her. jo. Ej, hvor smagte det dårligt. Nu lukker du øjnene. Nå, hej. Det er pizzaen. Vi har nok alle sammen set dem her i Danmark i store versioner. Men vi tænker, Italien, pizza, Ja. det må være bedre. Ja. Ja, vis den. Det er sådan noget italiensk pizza-gummi. Fuck, der er hovedpine. Har du stadig hovedpine? Ej, har du? Ikke så meget. Er det bare mig, eller vi blev snydt for et stykke? Så jeg nej, så er det ikke. Vi har jo gået rundt hele dagen, og vi har næsten ikke fået noget vand, så jeg har fået hovedpine. Havde jeg også. Jeg har det. Men vi gjorde så meget for den her video, vi vil ikke stoppe. Nej, jeg vil ikke nok ikke. Vi har i hvert fald gået. Nej, vi har gået virkelig mange skridt. Undskyld, man må ikke Det bande. var et beat. Vi har i hvert fald gået virkelig mange skridt på den her video. Vi har gået sådan 10.000, 11.000 også. Det ligner bare dem, der man får i Danmark, når vi tænker italiensk pizza. Så. Ej, høj. Den er mere kraftig, end den vi får i Danmark. Vi glemte at give den anden en rating. Nå ja. Jeg giver den 10 ud af 10. Jeg giver den 1. Ej, måske 9 ud af 10. 1. 9 ud af 10. Ja. Okay. Det er fint nok. 7 ud af 10. Det smager okay. Ja. 7 ud af 10. No. Så er det min tur til at gå ind. Må jeg pege? Nu må du. Ej, fuck, hvor er jeg dum. Okay, jeg gør det. Ja, sådan der. Okay, sådan der. Jeg tror, det er dem her. Eller... Ej, det er dem Hvad her. var det? Jeg tror kun, der er en af os, der skal smage det her. Jeg tror, det er sådan en fløjte-ting. Lukas, du får æren af okay. at smage det, fordi jeg kan faktisk ikke så godt lide slikkepind. Ej, det lyder lidt skært, men det kan jeg ikke. Jeg tror rigtig godt, du kan lide slikkepind. Ej, jeg kan ikke så godt lide sådan noget bullshit. Lukas, du skal også prøve at fløjte med den. Det er sådan en, Nå, er det en fløjte? ja, det er en fløjte. Det er sådan en, det er derfor, der er sådan en hul. Ej, nu lyder det rigtig forkert. Du må da godt stoppe. Jeg skal bare stoppe med at snakke. Ja. Det var da sådan et hul. Det er ikke en fløjte. Prøv at tage den anden vej. Han er dårlig. Der skal ret god slikpind. Den får du for dig selv. Han er ikke så god til det. Ej, det er... Den var meget god, Lukas. Du er god til at fløjte. Ja, det smager fint nok. Hvad giver du den? Det er en 6 ud af 10. Ja, det er Ej, virkelig nu godt der er at en drikke vand. mini-edderkop nede i min. Fy for den led, Ja, det altså. var sådan virkelig. Det var bare frækt. Ej, det er lidt færd med at drikke edderkop.
Nå. Så Lukas, jeg tror, du skal lukke øjnene. Så. Ja. Den må du godt få. Eller er det sådan en chili, man kan dele? Skal vi bare tage en hver? Ja. Vi tager den her. Hvorfor kan du tage? Jeg ved nok, hvis den er fremme. Okay, så er der. Har jeg en jordbær? Og hvad er den der er med? Det ved jeg. Stikkelsbær. Lime eller sådan noget? Ja, okay, lime. Altså, jeg tror, jeg prøver at bide det. Okay. Okay, så jeg klipper. Det går ikke så godt. Ej. Ej, se, det er gelé. Det sprøjter op af kameraet. Ej, det er fuldstændig gelé, det kan jeg nok ikke lide. Ej, nej. Det sprøjter jeg også. Ej, det kan jeg ikke lide. Ej, det er ulækkert. Jeg vil gerne have den. Ej, det er virkelig ulækkert. Ej, vi sprøjter overalt. Jeg tror lige, vi lægger det op for noget. Jeg tror lige, vi rydder lige op, og så vender vi tilbage. Så er vi tilbage igen, efter vi har rengørt det for mit. Det er rod. Rod? Ja. Det er bare over vinduerne og alt muligt. Nå, vi har 2 ting tilbage. Så er der Du skal lukke øjnene. Nå jo. Så. Ja. Det der en gang var kendte. Ja, det er de der. Jeg ved ikke, om det er præcis det mærke, men jeg har i hvert fald smagt dem. Det var der, hvor alle købte dem. Ja, det var volddyrt. Jeg tror, at det var det mærke. Ja, det var i hvert fald 120 kroner i Danmark, eller 25. Så nok i kassen. Oh my god, der kommer en sølvboks. Mikado. Ej, jeg tror, de er helt smeltet på den her. Ej. Mikado. Det smager sådan, det er sådan. Ej, nej. Nej. Ej, jeg ved ikke, om I kan se det. Okay, den putter vi lige hurtigt i fryseren, og så kommer vi tilbage. Ja, og så smager vi det andet. Ja. Ses om lidt. Vi ser en ny dans. Okay. Ja, vi laver den. Var den ikke god? Det må du gerne klippe ud. Nej. Det smager det her. Ja, vi ses til den der. Eller Lærke gør det. Jeg skal i hvert fald ikke smage Jo, den der. du skal. Nej, jo. Nej. Og det er fint, jeg smager den. Jeg tror, den er sådan mere... Den er mere sådan. Okay, det er bare vand. Ej. Okay, der er helt sindssygt. Hvorfor går den tid over din telefon? Jeg tror lige, vi klipper den lidt der åben. Ej. Ej, Okay, det var virkelig ikke spist. Hvad synes I, guys? Synes I ikke også, han skal spise det? Ja, jeg kan mærke, at de gerne vil have, at du skal spise det. Han kan nærmest ikke få sig selv til det. Ej, prøv på konker. Fy for helvede, det har han haft i munden. Det er rigtig lækkert. Ej, jeg har heller ikke lyst nu. Det står så meget godt. Han er bare mærkelig.
Kom nu. I kan også godt lide det her. Nej, kan nej. Er det bare mig, der er mærkeligt? Ja. Ja, det var ikke en pisse dyrt. Mm. Det var sådan noget 22 kroner for den her. Ja. For sådan en her. Okay, vi venter lige på det der. Det Frostent. Så kommer vi tilbage. frossenagtigt, ja. Nu er det her lige kommet ud af fryseren. Det er sådan helt frosset sammen, men de her, det er sådan en rød æg. Den her. Og Så er der sparer. ej, man kan ikke få det der chokolade af. Okay. Ups, lad os lige smage, hvad det her. Ej, kan du på? Ej. Det er bare sådan nede på bordet. Da vi også tager et bord, så kan der vand ind i min telefon. Altså, vi kan ikke lige smage chokoladen lige nu. Det smager okay egentlig. Det kan vi prøve. Ej, der kommer chokolade på mine bukser. Det smager egentlig ret godt. Nå, og vi vil gerne lige sige, Ja. Det her det er en kæmpe skala. Der er slet ikke noget pistache i overhovedet. det er bare cookies. Ja, det er bare cookies. Vi vil gerne have cookies, så er det egentlig en ret god idé, men altså, vi vil gerne have Dubai's. Ikke tage den. Altså, de er egentlig ret gode, hvis man gerne ikke vil have den med pistache. Ja, der er bare roligt med pistache i. Og der er heller ikke nogen knapper eller noget. Så ja. Ej, altså det her, det skulle være den på billedet. Det skulle være den, vi fik. Det kan godt se forskellen, ikke også? Jamen, vi ses. Ja, hvis det er det,